Gutter, så lyder det som om vi er klar til at køre Superstock. Superstock-klassen, Eurocup. Sinstra Newborn Deer fra Holland med Sjørs Sinstra er den første, der kører på banen, fører klassen suverænt med 102 point. Metadol-dreven John Deere, 4 turbolader i 3 tryktrin. De turbolader tryk i nærheden af de 20 bar. ¿Cómo va? Dommerholdet siger, at søen står OK, at den giver en sat af OK, og det vil sige, at det så nu hvor Deer får godkendt sin træk med fuld, og de andre trækdommer vil nu have det gælder. Vi skal forbi 100 meter værke for at komme ned i kutter, og det skal være første gang.